jeg er igen sammen med Josefine, og vi skal til at lave morgenmad. Jeg ved godt, det er ret simpelt morgenmad, men det er vores morgenmad i princippet. Og vi har tænkt os at lave scrambled æg. Og du skal bruge æg. Vi bruger 4 æg, og det er fordi, at det kun er mig og Josefine. Du skal bruge noget margarine. Det er valgfrit vores der eller kærgårdens der bag. Du skal bruge en gaffel. Og du skal bruge en dyb tallerken. Du skal bruge noget peber. Noget salt. Og en paletkniv, tror jeg nok det hedder, til at skrabe det rundt. Og så skal du selvfølgelig bruge en pande på temperatur. Vi har tændt vores. Og det er rigtig vigtigt, at du husker at vaske dine hænder først. Så det gør jeg lige med det samme. Og husk sæbe. Og det er vigtigt, at du sørger for, at æggene de også bliver, de bliver stegt ordentligt, hvis jeg kan sige på den måde. Fordi at hvis de sender rå, så kan du risikere for salmonella. Og det er ikke ret rart, tror jeg ikke. Jeg har ikke prøvet det, men det er ikke ret. Salmonella et eller andet. Ja. Syg. Man kan blive syg. Ja. Og vi bruger 4 æg, og vi har prøvet den her video så mange gange, så jeg har simpelthen helt 3 æg heroppe i nu. Men dem hælder jeg selvfølgelig bare ned i min skål. Og så tager du, nu har vi så kun et æg at klikke, men det knækker selvfølgelig og sørge for, at der ikke kommer nogen skaller ned i. Hvis der gør, så tager du den selvfølgelig op. Dejligt. Og jeg smider den bare over i min pose, og så sætter jeg den ned. Og jeg tørrer det i mine hænder, fordi det er ikke så rart at have fyldt med æg i mine fingre. Jeg tager min gaffel, og jeg maser lige hurtigt æggene. Sådan lige prikker hul på dem. Og der er ikke rigtig nogen bestemt taktik på en måde at gøre det her. Altså, når mig og Josefine gør det er faktisk sin håndarbejde, så er det, at vi tager ned under her og op, sådan vi kører sådan her i sådan en karusel nærmest. Bare sådan hurtigt. Og så blander jeg bare lige hurtigt sammen, og så putter jeg lidt peber i. Ja. Jamen, det kan vi godt se, Josefine. Jeg mener blanden. Nå, ja, jeg er heller ikke færdig nu. Nå. Og lidt salt. Godt. Og vi putter ikke ret meget i til at starte med, fordi det kan du også putte i bagefter. Sådan, fordi det er jo ikke fedt, hvis der kommer alt for meget i. Men så blander du bare. Putter lige lidt på, mens. Fascinerende, hva'? Og når du så har rørt det rundt, så skal du bruge din gaffel der, og så hælder du det ned på. Oh my god, det lyder sygt. Det er fordi, den er varm. Så tager vi en paletkniv her, og bare rører det rundt. Altså, og det er ikke altid, det ser lige lækkert ud, når man gør det her. Oh my god, det larmer. Ja. Ej, den kommer til at larme. Og du rører det sådan set bare rundt, til det er færdigt. I kan se ud i siden, sådan at det begynder at blive sådan lidt sådan noget klump nu her. Altså, der er her ikke nogen taktik for, hvordan man gør det her. Det er sådan set bare... Jeg hakker altså lidt i stykker for at være sikker på, at det sådan bliver stegt ordentligt indeni os. Altså, det er bare sådan, jeg gør. Det behøver du selvfølgelig ikke gøre. Du kan også lave det i en stor klump, hvis du synes, det er mere lækkert. Men altså... Det bestemmer du selv. Det larmer nok noget. Ja, det gør jeg. Ja. I kan selvfølgelig vælge at tænde en M-hætten, hvis I har sådan en. Men det vil jeg ikke lige gøre, fordi det larmer alt for meget på videoen. Og der er bare helt stille. Altså,
sådan gør du bare indtil, altså, vores det er ved at være færdigt nu. Og hvis du har bacon eller noget, så hælder du det bare i sammen med den, når det er helt flydende, inden det begynder sådan at få fast form, ligesom nu. Så når du hælder din æg i, så hælder du bacon i også. Og vores det er ved at være færdigt nu. Sådan, så tager jeg den af varmen herover, og så slukker jeg lige på den der. Og så tager jeg 2 tallerkener. Det kan man også godt gøre først, selvfølgelig. Og jeg tager 2 tallerkener. Kniv, det er ikke nødvendigt. Nå, men det har jeg jo. Og så tager jeg bare mine æg, nu går jeg ind på det. Og hælder lidt ned sådan der, så vi er jo 2, så vi skal sende sådan. Det er lidt. Og hov, der blev ikke så meget ud af det her, men det er fordi, vi var ikke sådan helt rigtig sultne. Og så har I æg. Dejlige æg, og så... Ja. I kan få ketchup på det der. Det bruger jeg fint ikke, men det gør jeg. Så jeg kan godt lide ketchup. Og så siger vi... Det smager godt. Men øj varmt. Det smager rigtig godt. Jeg håber, I kunne lide videoen. Skriv i kommentarer, hvis du skal lave flere videoer. Vi skal være sammen til i morgen. Så. Men nu vil vi til at spise, mens vores mad er varmt. Hej hej.